Den er jo her. Hvorfor? Nå. Sådan der! Yeah! Den 13. december er landet. Der er kun så lidt tid tilbage til juleferie, og så lidt tid tilbage til juleaften og nytår. Jeg elsker det, jeg elsker det. Vi har p-charter, som altid. P-charter-året, den er meget kedelig at sige. Hver dag siger du nu. Nummer 3. Den var god. Karamel. Ej, okay, jeg vil sende lige lidt til det. Har vi kips? Er vi klar? Træt med der. Lødsåbning. Den er svær at åbne. En hvid pakke. Jeg tror, der er en chips i en hvid pakke. En hemmelig smag i den igen. Den første hemmelig smag, det var i... det var i den 4. december. Og nu er den 13. Den anden hemmelig smag. Skal vi starte med p-tarten? Ja, det skal vi da. Ja, vi skal. Den smager godt som stavanligt. Den begynder at blive kedelig. Så den der p-tarter, den begynder at blive kedelig smagen. Du spiser den jo hver dag. Den hemmelige smag i en hvid pakke, som matcher jo til den der farve. Den klar 3, 2, 1. Skal jeg dukke til den? Ja, det skal jeg det. Den dufter af banan. Den dufter af freaking banan! Skal smage den? Er det en banansmag, eller what the... What the freak? Ligner bacon chips. Skal smage? Okay, lad mig lige forklare. Bacon smag, chili smag, banan smag. Den er freaking dårlig. Den smager overhovedet ikke godt. Man skal ikke adde bananer til en kartoffel. Altså, okay. Det er jo en banan. Men den er chili. Jeg elsker chili, så den er lidt anbefalet, hvor jeg vil sige en 5 ud. Nej, en 4 ud af 10. Eller... Jeg kunne godt lide den, fordi den er stærk. Altså, og så lad os komme i gang med udfordringsposen. Nå, lad os trække en udfordring i. Der er kun 11 udfordringer i den her pose. Åh, vi nærmer os til juleaften. Jeg har trækket en. Jeg kigger ikke på den. Sådan, det er det, der står der. Og så åbne øjnene og kigge. Stå på hænder i en sekund. Lad os komme i gang. Nu. En. Hvis du godt lide denne video, så skal du like og subscribe. Og vi ses i næste video. Farvel. Og vi ses i morgen den 14. december. It's beginning to look at luck. Like Christmas. Farvel. Jeg gætter på, at jeg får nogle snack. Nej, nødder, tror jeg. Jeg tror, nogle nødder.